Ja, vi møder et rigtig godt Nykøbing-hold, som fysisk overmatchede os, og vi formåede ikke at udføre den gameplan, som vi havde aftalt. Det ventede vi med til de sidste 20 minutter, og så begyndte vi at trykke dem og fik også mål og nogle chancer, men det var grunden. Hvor skuffet er drengene efter sådan en aften her? Åh, de er meget skuffede. Det skal man også være, når man taber en finale. Så de er rigtig skuffede. Det er vi alle sammen. Altså, det er jo lidt specielt det her, den her finale var ligesom afrundingen på sidste sæsons pokalturnering. Hvad har det betydet for holdudtagelsen? Jamen det har betydet, at vi har jo nogle spillere, som var med til at spille sidste sæson, som ikke er i klubben mere. Det vil sige, de kan ikke spille. Og så har vi jo nogle spillere nu, som spiller rigtig meget på U19-ligaholdet og har været med deres landshold og har været med omkring forskellige ting. Så de var heller ikke klar til at spille, plus der var et par skader. Så det gjorde, at vi lige pludselig jo kun havde tre spillere med, som var anden års i den her turnering. Var det det samme for Nykøbing, eller var det mere... Nej, jeg spurgte lige deres træner. De havde 14 mand, som alle sammen var født i 2003, altså anden års i den her turnering, så U18-spillere. Okay, så det har vel også været lidt specielt for dig med holdudtagelsen og sådan noget, tænker jeg, i forhold til os relationen? Jo, helt, altså drengene kender jo hinanden, og vi har jo samme spilletid, så på den måde gør det lidt lettere, men selvfølgelig altid lige lidt, når man skal samle et hold, som ikke er sammen sådan til daglig på træningsbanen, men det var ikke. Jeg synes ikke så meget, at det var deres relationer og problem. De kender hinanden, har trænet sammen og alt sådan noget. Det var mere sådan den modstand, vi mødte, at vi ikke formåede at gøre det ordentligt, vi skulle. Hvad kan man som 17-træner ligesom tage med videre fra sådan en aften her? Nå, men altså, jeg kan sige, at spillerne, som vi snakker med om, de er jo altid til en eksamen og ligesom viser, okay, hvad niveau er de på spillemæssigt. Og det vi snakkede med dem om i dag, det var, at der var for mange, som helt havde glemt, hvad er det, hvordan er gameplanen, den her kamp, hvordan er det, vi skal gå ud og spille. Og det begyndte vi først den rigtige på de sidste 20 minutter, ellers så spillede de med hovedet under armen. Så det, meget af det var læring for dem, det var at sige, at gå ud og følge gameplanen.